P3 Lytter Hittet er den eneste pris i aften, som du har været med til at bestemme. P3's Lytter har været med til at nominere de sange, der skulle nomineres i kategorien, og også bestemme, hvem der skulle vinde. Og lad os lige kigge nærmere på de nominerede engang. Panama, DJ Blues. Klumpen og raske penge, Faxe Kondi. Marie K. Uopnåelig. Ikke sådan. Kugledans. Til at overrække prisen P3 Lytter Hittet, der har vi fundet en ægte fan. Og tidligere i løbet af ugen, der tog Sara ud for besøgen for lige at finde ud af, er hun egentlig klar til at stå her på scenen og holde en tale foran alle de her mennesker. Hej Camilla. Hej Sara. Kom indenfor. Tak. Ej, hvor hyggeligt. Glæd dig til, at du skal holde tale på. Jeg er helt vildt spændt og mega nervøs. Hvordan tror du, det kommer til at føles at stå altså lige over for vinderen, så tæt herpå, som vi to er? Jeg forestiller mig, at det bliver ret sejt. Ej, hvor er hun sej, at hun har skrevet sådan en god tale. Men jeg tror også, jeg bliver helt vildt nervøs, og jeg tror slet ikke, jeg kan huske det bagefter. Har du skrevet en tale? Ja. Ja? Det har jeg. Så kan du lige holde den for mig først, og så måske du lidt ikke bliver så nervøs. Jeg synes, du skal rejse dig. Ja. Ja. Okay. Sommeren 2012 var okay, men stadig skidekold. Det var en sommer med... Men det, der slog igennem til mig, var jeres klang. Jeg lige var faldet en lille tåre, var det sødt. Men så forestil dig, ud over de 1800, der sidder inde i koncerthuset, så bliver det jo også tv-transmitteret ud til flere tusind mennesker. Har du nogensinde prøvet at holde tale for så mange mennesker før? Hvordan har du det med det? Altså, jeg har ondt i mine ben, og jeg har ondt i min mave, og jeg ryster. Jeg har lige en ekstra øvelse, vi kunne lave for at forberede dig på det også. Det er Rådhuspladsen, der går fremmede mennesker forbi hele tiden. Ja. Her er en mikrofon. Der kommer nogen der. Der er nogen fremmede. Hej. Lytterhittet af 2013 på P3 er mega fed for mig, og jeg elsker det mega meget. Jeg giver nul. Skal jeg tage de næste? Pænt goddag. Goddag, folkens. Jeg vil bare lige fortælle jer, at Lytterhittet af 2013 er det fedeste dansehit i år. Tal dem alle sammen op. Lytterhittet af 2013 på P3. Det er en sang, som man får kriller i maven af, og jeg glæder mig for sindssygt til, at jeg skal overrække prisen. Det er god. Jeg er slet ikke nervøs mere nu. Jeg tror, du er klar til at uddele prisen for årets lytterhit og tale for vinderen. Er du det? Ja. Det er godt, for jeg har også sørget for verdens sejeste intro til dig. Prøv at komme med. Mine damer og herrer, direkte fra Nørrebro i København med linje 5A og alt på spil. Giv en varm velkomst til Camilla! Er du klar til at kåre P3 Lytterhittet 2013? Ja. Godt. Værsgo. Vinderen af P3 Lytterhittet 2013 er... Faxe Kondi med Klumpen og Raske Penge! Ja.
Tillykke! Ej, hvor det vildt! Åh, tillykke! Ej, tillykke! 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 Åh, værsgo! Det var jeres! Nå, Camilla har skrevet en tale til jer. Ja, jeg har. Er du klar til at holde på den? Jeg bliver ikke mere klar. Godt, værsgo. Okay. Er I klar? Sommeren 2012 var okay, men stadig skidekold. Det var en sommer med kold skål og kugledans i tomgang, men det, der slog igennem til mig, var jeres klang. En dancehall-sang med underlagte reggae-toner i de helt tilpassede portioner til de gode situationer. Der blev rystet røv til en sang om sodavand. Det skulle det klumpen og raske penge kan. For I er mine yndlingsrappermænd, og der findes ikke en tøs i København, I ikke kan tænde. Kid, han ville ønske, at han som jer lavede damer, men I har lært, så skal man ikke tage for mange baner. For I har det stadig ligesom fætterlejen, dog uden de urovækkende manglende alderstegn. Jeg står her og tænker tilbage på sidste sommer, med dage på staden og tomme lommer, hvor I lærte mig, at det ikke handler om ødelagte hjerter, men det udsolgt Faxe Kondi, der virkelig smerter. I er, hvad der er brug for i det her land, og jeres talent går langt ud over min forstand. Med moden musik, der er drengerøvsproduceret, og jeres originale lyrik, der er originalt leveret. Før bestil altid Faxe i barn, nu bærer jeg ved pulten, for det efter jeres brød rytmer jeg sulten. Og hvis jeg har en dårlig dag og går rundt og har det skidt, så kommer I og hjælper med jeres allerbedste rygerlyrik. For verden drejer rundt, ja, men ikke kun om mig. Men når Faxe Kondi når 110 decibel, så er det at leve en leg. Og til næste sommer, når solen skinner, vil jeg se tilbage på mine Faxe-minder. Og jeg vidste, at I ville vinde lytterhittet. For Christian og Rasmus, I kan hele shittet. Tusind tak. I må gerne sige noget til Camilla og jeres andre fans, hvis I har lyst til det. Er du syg i en vild tale? Jeg tror aldrig, der er holdt sådan, nogen, der har holdt sådan en tale for mig nogensinde i mit liv. Det var for vildt. Jeg får helt tår i øjnene og bliver helt glad af det. Tusind tak, og tak til alle, der har stemt, mand. Det er for vildt, altså. Ja, tusind tak. Og tak til, tak til Top Gun og Mafi, der har produceret sangen også. Tak! Tillykke. Hvor er I sej. Tillykke. Det kan godt være, at du også passer. Altså. Skide godt gået, Camilla. Hej.